Har du nogensinde overvejet, hvordan det vil være at være mig? Nej. Har du aldrig nogensinde overvejet det? Nej. Aldrig? Mm-mm. Vil du prøve det? Ja. Så kom. Kom. Det her, det er starten på at være mig. Okay. Du skal ind og sove. Nå. Så lader det, som om du står op. Eller jeg sover aldrig i sengen, det ved du også godt. Nå, sover du så? Jeg plejer at Jeg plejer at sove så i skraldespanden. Nej, det gør du ikke. Jeg vil prøve at duft. Okay, skal vi så bare lade, som om du... Skal vi så bare lade, som om du lige har vågnet? Ja. Okay. Jeg tager altid et bad, det ved du også godt. Okay. Ej, der er jo rodet. Jeg tror faktisk, jeg vil rydde op. Som det første vil jeg nok rydde op, han. Hallo. Jeg ved godt, hvordan du rydder op. Nå, nu kommer du op på min vand. Ej, der er sgu mere rodet. Hvordan du skal nu? Nej. Ja, hvordan du skal nu? Nej. Alexander. Alexander skal rydde op. Dufter du til tingene? Ja, du skal vide, om det er rent eller beskidt, jo. Ad. Alt skrald, du finder, du skal bare smide ud. Åh, jeg fandt noget skrald, du smider ud. Mys. For de to rent faktisk, jeg ikke har hjulpet. Jeg har hjulpet. Okay, vi er færdige, Ja. Du er færdig. Nej, næste. Du skal have tøj på. Ja. Mit tøj. Jeg giver dig en ting, så skal du starte det. Okay. Anna, hun elsker min gule trøje. Gør også dine bukser på. Ja. Bare vælg mine natbukser. Hvorfor ikke? Hvis jeg skal udenfor, så skal jeg ikke have natbukser på. Det er spørgsmålet, om jeg nogensinde går udenfor. Nu har du aldrig nogen sådan en buks. Jeg ved ikke helt. Du er mega street. Det er totalt mig. Hvad så, Minimi? Ved du så, hvad jeg plejer at gøre, når jeg har fået et fedt outfit på? Så tager jeg Instagram et billede. Sådan går jeg ikke. Hvor tager du de her bukser, ikke? Det ved vi ikke have, vel? Du står tit på billedet, så står du tit sådan... Det her billede bliver det. Ja. Yeah. Vil du ikke på Insta? Nu? Ja, det skal på Insta. Det kan du lige redigere dit billede. Det gør jeg altså aldrig. Det skal bare op, du. Og du skal huske, jeg sletter aldrig billeder. Det her billede her, det er så grimt. Du putter altid sådan noget farve på, så det bliver ekstra godt farve. Sådan her. Det der er lidt langt med guksen. Det er mig, han er helt rød i hovedet. Hvad vil du skrive på posten så? De der lucky emojis, de skal altid med. Og palmer. Står lige og flexer mit nye outfit. Hashtag. Ja, hashtag er ikke. Okay. Og så skal du tagge din bagdel. Ja, så skal du bare vente på likes, når du triller ind, og alle damerne, der elsker dig. Damer! Damer! Jeg tror faktisk bare, du skal lære at råbe det. Damer! Jamen, det er jo ikke sådan, det er damer! Damer! Nej. Damer! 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 Det var meget fint. Jeg har allerede fået 9 likes. Ser du bog sådan her? Min røv er cirka lige så god som din, den her. Siger du, jeg har en dårlig røv? Nej. Var det det, du sagde? Din noob. Jeg har sat mit hår nu. Ja. Der bruger du hårspray, og du får masser af det. Sådan gør jeg ikke. Kan jeg vise dig, hvordan jeg gør? Mm. Er det ikke meget godt? Så godt. Sådan gør jeg ikke. Okay. Damer! Øser. Hvad så? Ja, kan du tænde computeren? Okay, sådan, Alexander. Det ser sgu da meget pro ud, hva'? Du sidder bare i din lille station. Ja, jeg har lige lidt cola her også. Og nu skal jeg sige, not sponsorated, but could be. Skal du skrive en kode? Anna? Ja. Rigtig. Ja. Tror du ser på den, din lille dumme unge, mand? Hold da mig ikke om den her video. Skal du ikke tisse helt vildt? Jo. Hvad så? Hold dog ikke det der, det ved du også godt. Hvordan skal jeg så gøre? Det er også meget passende alligevel. Så skal du bare tisse. Tror du, jeg står sådan der? Mener du det? Det er det sådan, det lyder. Det er faktisk ryster man den lille. Det bord der, det skal gøres rent. Jeg gør meget rent, det ved du også godt. Oh, yeah. Hey! Not portrayed, but could be. Hvad er det yndlingsmusik? Post Malone. Det kommer nu. Sådan gør jeg ikke. Hvad laver du?
Kick that euro set. Åh, twerk. Er du klar til din yndlingsmusik? Ja. Nej, nej, nej. Afrika! Yes! Du skal rense min hud, for jeg er grim. Vi renser lige hud, mine damer og herrer. Jeg har allerede tabt bukser. Du skal have morgenmad? Op! Nej, jeg kan ikke lave morgenmad, før køkkenet er gjort rent. Hvor er der en trællespand, der skal ud? Det er fordi, jeg har skåret min hånd. Se det i vloggen snart. Eller det kød der, det skal være snitchet lidt, ikke? Hvor ser du dumt ud, mand? Nej, jeg tager min mus. Det er passende meget til sådan en ung dame som dig. Eller en ung herre som dig. Jeg skal lige vende mig til de her rolleskift, okay? Jeg hedder faktisk Alexandra. Nej, Alexandra. Du skal have gains, du skal op og træne lidt. Det ved du også godt. Hey, det kan jeg ikke. Walk of shame. Faktisk, så skal du have proteiner. Det skal du have igennem æg. Proteiner. Jamen lige præcis. Vi har ikke tid til at lave mad, så du skal bare tage en stor bid af ægget nu. Hallo, du skal op og træne hurtigt. Du har ikke tid til at lave mad. Mener du det her? Ja, jeg mener det her. Nej, jeg mener det. Jeg er helt seriøst, jeg mener det her. Kig lige på mig. Jeg mener det her. Skal jeg tage en bid? Ja, tage en bid. Alexander, prøv lige uden for kameraet. Mener du det her? Gains, 3, 2, 1, go! Kom nu! Skal du bare slutte? Lyden tæller ikke. Mere opvask til Anna. Hallo, du skal ikke vand nu. Du skal have proteinpulver. Ja, vil du have den gode eller den dårlige? Mm. Selvfølgelig får du den dårlige! Du er en stærk dreng, husk det. Du har sådan en automatisk shaker der, så den tager du bare. Ej. Det har du prøvet før, har du? Every day. Hvor meget skal jeg have i? Helt i skubben. Skal det bare i? Du må ikke misse. Hold kæft, det fylder meget, mand! Smøl! Kom med en sød mælk. Det gør du nu. Den er færdig. Du står og tager på bukserne, mand. Jeg er ikke mere strømme på. Det går faktisk meget mere smerte for dem, jeg lige har lagt med. Take that thing, miss. Bottoms up. Det kan du ikke lide. Jo. Kan du beskrive smagen for mig? Smag. Altså, det er alt for sødt, det kan jeg ikke spise. Du skal også drikke det. Mener du seriøst, jeg skal drikke det? Det er meget skæn, og du bliver så tage noget på, mand. Skal jeg blive ved med at drikke det? Og træk de bukser op. Så nu skal du have træningsstøj på, vi skal have træning, Marker. Så. Er du klar til træning? Ja. Yeah. Du skal bare have min træningssko på. Hvad tror du, de kommer til at sige om fitness? Du ser godt ud. Er du klar til at give gas? Yeah. Yeah, forløb det direkte. Pump dem. Ja. Skal jeg til 10 kilo? Du skal tage mere. Men ja, vi starter med 10 kilo. Det er biceps i dag. Pump! Det er ikke biceps, det er skulder det der. Pump nu! Pump! Anna! Ja, okay. Det er også lige meget. Så er det bare triceps. Og her kører vi 15 kilo. Du skal tage 16 gentagelser. Kom. Kør den bare. Triceps. Det er ikke triceps. Det er da hvad du laver. Jeg skal jo have den ud. Du skal ikke have den ud. Okay, stil det igen. Så sætter vi den op på 2,5 kilo. Det er ikke triceps. Hvad er det så? Du skal, hallo, du skal være god til træning nu. Ja, det ligner mig. Nemt. 110, og så skal du have 18 gentagelser nu. Har du 110 i benpres? Jeg tager mere, hvis det er mindre gentagelser. Kom nu. Du skal have mange, du skal have kilo på. Vi prøvede ikke engang før, hvor jeg var her, vi også, og det faldt jeg sammen, så det går ikke. Skal jeg tage fat i bedre? Kan du ikke engang løbe stangen? Kan du give mig lige tid? Er vi klar? Ja. Hvad skal jeg gøre her egentlig? Go. Start nu. Skal vi have cardio nu? Jeg har aldrig lovet til cardio, lad os komme hjem. De er ikke, jeg er nervøs. Nu er det jo sådan, jeg er en utrolig erfaren bilist. Du er i gang med at køre godt. Hvor mange gange har du været ude at køre? Ærligt. Ingen gang. Hvor mange gange? Så mener du, skal jeg gøre noget? Ja, start bil og kør! Men kommer jeg frem selv? Skal du ikke, du skal sidde samme sted ligesom? Ej, det kan jeg jo ikke. Jeg skal jo ligesom kunne have et knæk på koblingen. Knæk på koblingen? Eller hvad det hedder. Ej, jeg er lidt bange! Erfaren bilist. Jeg skal lige have sæle på, hvis jeg nu kører galt. Jeg kan jo ikke sidde sådan her for fanden. Kør. Det er noget, jeg går ud igen nu. Ja, der er en håndbremse.
Sådan der. Ej, kører du bil? Du skal ikke køre min bil, du skal ikke køre min bil. Jo, jo. Nej, Anna, så triller du eddermame langsomt frem, jeg har nøje på. Skal jeg trille langsomt frem? Ja, der er en dame der, du må ikke. Frigear, træk frembremsen. Hold da op, jeg er god til at køre bil, hva'? Hvor spiste du? Hos din bedstefar og bedstemor. Så du har ikke lavet mad i dag? Men det er også min yndlingsmad at få ting af andre. Ikke? Hvor skal vi hen? Jamen til dig. Jeg kan ikke meget god mening. Mm? Det er mig, der er Anna. Ha! Ha! Hvorfor står du og pakker mine ting? Skal du ikke pakke dine ting? Jeg er faktisk lidt klar. Hva? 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 Hvad sker der for dit øje? Hvad er det med mit øje? Au. Ej, jeg kan ikke lide, at du siger sådan noget. Vil du selv rense det? Jeg gør det ikke ondt på dig. Det gør meget ondt. Jeg kan ikke lide det. Oh. Ah, stop. Men det bliver faktisk pænt, synes jeg. Tak lige med. Ja. Min hånd gør så ondt. Au, au, hvor gør det bare ondt i min hånd. Det gør så ondt i min hånd. Vil du godt være så rense den for mig? Vil du ikke godt være så og fikse min hånd? Det gør ondt, doktor. Doktor NNS, det gør ondt i min hånd. Det gør simpelthen så bare så ondt i min hånd. Min tommeltot, den gør så ondt, tak. Vil du være Alexander plejer at gøre hver anden hver aften? Massage. Det plejer Anna at gøre på Alexander. Hver aften. Og hvor hedder jeg bare Anna, og ligger og klar til for massage af Alexander. Prøv. Det føles som om, der ligger gips på dine fingre. Det føles som om, der er tape mellem min hud og din hud. Ha! For fanden. Det var alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide, at Anna var mig for en fuld dag. Jeg synes, det var sjovt, hvis I godt kunne tænke jer, at det skete igen. Og eventuelt, at jeg skulle prøve at spille Annas dag, så vil jeg meget gerne like den her video. Skriv en nice kommentar. Hvis du skriver en nice kommentar, trykker på klokken og trykker subscribe, så har du mulighed for at poppe op i den her kommentar i næste video. Husk lige at skrive, hvad I synes, om I gerne vil have mere og sådan nogle ting. Og husk at tjekke min second channel også, den hedder Husi. Den skal I bare nå sub. Den skal også subbes, den her gode vlogs. Og så kan I også se, hvad der skete med min hånd, fordi jeg fik sten. Hej.